Og dansk landshold, der allerede har overgået sig selv, vil bare stå i en VM-finale for 4. gang i træk. Det kunne hverken Bengan Boys eller de franske eksperter for plus 10 år siden præstere. Det kan Nikolaj Jakobsens landshold anno 2025. Og det er mod en ny finalemodstander, i hvert fald i VM-sammenhæng. Det er mod Domagoj Duvnjak og Kroatien, der kommer med hele hjertet, der kommer med al den passion, man kan bære med ind i en arena, men den her gang på udebane. Ja, men det de også kommer med er et fremragende 5-1-forsvar, som danskerne skal se, om de kan finde en nøgle til at liste op. Og det bliver en meget, meget vigtig opgave for Rasmus Lauke i starten. Her en mand, der stort set har opnået heltestatus i Kroatien under den her slutrunde. Islandske Dagur Sigurdsson. Den is, vores ild havde brug for, at han beskrevet i Kroatien under dette verdensmesterskab. Og her har vi så de 16 danske navne, der i aften skal forsøge at vinde VM-guld. Bemærk, at Mads Mensa med nummer 22 glider ind i den danske trup for en syg Lasse Andersson, der desværre ikke er i stand til at spille den her håndboldkamp. Men Nikolaj Jakobsen har, som vi også har været det forbi i studiet, en rigtig god løsning, et rigtig godt alternativ i Mads Mensa, der nærmest en til en kan gå ind og løse de samme opgaver som Lasse Andersson. Ja, først og fremmest har Mads Mensa jo rigtig meget erfaring, som gør, at han måske ikke er tvivlsom på sin egen form før så stor en kamp. Her er de kroatiske profiler, det er værd at holde lidt ekstra højt med i aften. Ivan Martinovic, der har gang i et rigtig, rigtig godt halvår. Samme position som Mathias Gissel. De to, der begge har brændt Bundesligaen af for Gissels vedkommende igen hen over efteråret, vinteren. Og den form har både Martinovic og Gissel altså taget med ind til VM og nu i finalen. En fantastisk stemning i en totalt udsolgt Unity Arena. Sådan en halv times penge uden for den norske hovedstad. 7, 6, 5. VM-finalen 2025 er blæst i gang. Dansk landshold sin vanlige formation med Simon Pytlik, Rasmus Lauke, Mathias Gissel i bagkæden med Lukas Jørgensen ind på stregen og med Emil Jakobsen og Niklas Kirkelykke til at passe angrebsmæssigt de to danske fløje. Og nede i målet står Emil Nielsen. Og som det bliver åbenbart fra start, et dansk publikum, der er i overtal, men som virkelig skal tage sig sammen for at larme mere end de kroater, der er her. Fantastisk start. Simon Pytlik. Et af de steder, Danmark kan udnytte den kroatiske forsvarsformation er netop over ved Martas nummer 20, som er meget høj og dermed ikke så bevægelig. Og Pytlik er sindssygt bevægelig over i den zone af banen. Det er et lille plus til Danmark derovre, hvis man kan udnytte det. Kroatien altså indledningsvis med dobbelt bytte mellem forsvar og angreb. Vil gerne have den dygtige stregspiller Sivic ind på angrebsdelen. Martinovic det samme. Shrena, Maras, de to backs. Meget opmærksom Magnus Saustrup. Saustrup afviser rigtig godt til, at vi her Shrena og så op med armen for Lukas Jørgensen. God parade inde bagi. Sindssygt vigtigt, at det samarbejde mellem de to virker for danskerne. Søger at finde Martin Sivic, der nok var den kroat, der gjorde allermest ondt på Danmark, da de her to hold spillede uafgjort ved VM for 2 år siden. Der havde han Lukas Sindric til at lægge og fodre sig. Ikke med den her gang. Sindric udgik af den kroatiske trup med en skade efter 2 kampe. Vi sidder og kigger på fra tribunen i dag. Gang for passivt spil. Opsamling. Jelinic.
Og så kan vi altså iagttage det, der bliver den helt store opgave for Danmark at få løst i aften. Det kroatiske forsvar med Mamić liggende meget langt fremme. Pytlik. Angrebsfejl. Ej, han så så Simon Pytlik lige ned på halebenet. Og heldigvis op igen. Landstræner slår ud med armene. Gerne i kontakt med de to spanske dommere. Ja, men der er jo overhovedet ikke i nærheden af at være noget som helst, der kommer ind om en angrebsfejl, så det kan jeg da godt forstå, Nikolaj Jacobsen gør. Og i Šibic. Brænder stort. Bomhammerne stærkt, smider bare Savstrup væk fra ryggen. Plads til Pytlik. Og straffekast. Anders kommer ind fra feltet af og rammer altså Pytlik lige i ansigtet. Det vidste det danske hold godt på forhånd, det her. At de vil spille med musklerne. Højderne vælger ikke at se video på den, men giver 2 minutter til Maras. Ja, umiddelbart så ser det ud, som om det er fint. Dommerne har meget vanskeligt ved at skulle give et rødt kort allerede efter 3 minutter i en VM-finale. Men så den der venstre arm, prøv at se her, det er jo et slag. Men sådan er en VM-finale. Der kan man simpelthen ikke, hvis de giver et rødt kort nu, og kampen bliver ved med at have den her intensitet, så ender det med, at der skal 14 røde kort. Emil Jacobsen og Dominik Kuzmanovic. Holder den meget, meget længe. Ja, og scorer sikkert. Man må jo kun holde bolden i 3 sekunder, og det udnytter Emil Jacobsen til fulde. På fjernet Kuzmanovic med at læne sin krop til venstre. Ligger flot bolden til højre. Jelenic i bevægelse. Ladica. Vikaren på højre bak. Schreiner. Ud at løbe med Kirkelykke. Nielsen afviser. Schreiner har været bumstærk i den her turnering, når han er kommet op i fart, så er han virkelig svær at få stoppet. Så vigtigt at Kirkelykke, han kommer hurtigt op til ham. Tinovic. Kommer han igen. Meget intelligent af Lauke. Går ind i midtzonen og hjælper virkelig stærkt. Schreiner. Ja, han bruger for mange skridt. Så kan målet ikke godkendes. Det stod Dago Sigurdsson ikke helt. Han får taget masser af sekunder af udvisningen. 3 afleveringer igen. Plukket ned af Emil Nielsen. Bare hold fart, Lauke. Det er 4 mod 3. Jacobsen. Stolpe. En kroatisk opsamling. Og her efter 5 minutter må vi konstatere, at den danske defensiv har været virkelig, virkelig god. Midtzonen har fungeret perfekt. Kommer Martinovic. Emil Nielsen i kontrol igen. Ja, det er sådan en bold, Emil Nielsen skal tage. Vi har været virkelig gode til at få Martinovic, der jo egentlig er højre bak. For danskerne presset over på venstre bak, og for den vinkel med som venstre hånd ser vi her. Meget vanskeligt at score på så stærk en målvogter som Nielsen. Den kombination, Kroatien har spillet mest med i turneringen efter Sindric. Første omgang også Dunjak er gået ud, altså 2 venstrehænder i bagkæden. Gissel, Kirkelykke. God begyndelse. 3-1.
meget, meget vigtigt for Kirkelykke, at han får scoret på sin første skud. Så kroaterne ikke bare kan klumpe forsvaret ind i midten. De skal frygte, at han scorer derudefra. Han løber fra Srena. Lauke, godt overblik. Kirkelykke. Kuzmanovic var helt væk ind i målet. Ja, utrolig uheldig med både Kirkelykke og også tidligere Emil Jakobsens fløjskud på stolperne. Overlægge stolpe ud. Utrolig uheldigt. Men det er jo denne her recept, Danmark skal blive ved med at benytte kontraangrebene. Kommer dansk udvisning. Det er til Magnus Saustrup, tror jeg. Men lad det Kirkelykke er. Det må være for at komme ind og ramme skudarmen der, at de udviser Kirkelykke. Det sender Kroatien i overtal. Og Domagoj Duvnjak ind til sin sidste landskamp. Faderfiguren på det her kroatiske landshold. Lad os se, om det danske mandskab har tænkt sig at koncentrere sig om de 5 øvrige kroater og lade ham være. Han så meget halvt ud i de 2 foregående kampe. Han bærer jo rundt på en lægskade fra den allerførste kamp i turneringen. Finder han Sibic. Stærkt forsvar. Det med, at de lader Duvnjak stå lidt alene, det gør, at de lynhurtigt danskerne kan samle om Sibic. Her ser vi Saustrup og Lauke. Og det er fordi, man ikke er bange for Duvnjak i hans nuværende forfatning. Ja, fordi for at få et godt skud i den midtzone, hvor Duvnjak spiller, skal man kunne tage et hurtigt tilløb, og det har han ikke. Her bliver han fri alligevel, men det er fuldstændig uden saft og kraft. Det er fuldstændig det, Danmark gerne vil have. Det er, at han tager initiativet, og så se, om han egentlig kan sende en kvalificeret skud afsted. God redning af Emil Nielsen. Lauke bliver generet af fremskudte Marmic og Johan Hansen, der ender løse højrefløjen, mens Kirkelykke er udvist. Så kommer Gisli Fart. Lauke. Og dansk straffekast. Forældrene er rasende over det her. De siger, at Lauke bruger for mange skridt til at kunne få et straffekast. Nej, det gør han ikke. Han hopper på det 3. skridt, så straffekastet er fuldstændig korrekt. Kom så, Jakobsen. Mange tak. 4-1. Næsten 10 minutter ind i første halvleg. Kroatien har meget, meget svært ved at lave mål. Ja, den danske midtzone har været meget, meget solid. Skal de skynde sig, kroaterne? De har 8 sekunder i overtal. Ja, de har ikke fået en stregspiller ind. Han kommer først nu. Sibic noget forsinket. Duvnjak. Martinovic. Danmark fuldstændig. Duvnjak får et frikast, så skal han nok skynde sig ud. Kroatien er ikke videre tjent med, det er ham, der render rundt 6 mod 6. Men en ting, det giver, Jonas, det er Martinovic kommer over på sin yndlingsposition, som er højre bakken. Glavas. Flot spillet. Scoring nummer 2. Det er Martinovic, der starter hele opspillet i midtzonen.
efter han lige har byttet plads med Dumjak. Det er en meget, meget vanskelig opgave at være spansk dommer i den her kamp. Eneste kendelse, en helt kroatisk bænk. Ser det i baggrunden her, op og stå og bokser over det, der bliver besluttet. God aflevering, Lauke. Kirkelykke havde ikke plads. Men det er helt klart, at Pytlik han vil prøve at angribe en mod Kladic, nieren, der har været ret usikker i den her turnering. Men han har bare brug for, at Lukas Jørgensen holder sig væk. Der får en masse plads. Og en dejlig scoring til 5-2. Og kom der lige et kærligt blik fra Simon Pytlik i retning af sin kroatiske modstander på vej hjem her, det tror jeg. En lille stierkonkurrence. Se, hvordan han venter. Og så kan han simpelthen, Kuzmanovic kan ikke undgå at lave en figur, så skyder Pytlik lige over ham. Mega fedt. Martinovic bredt med den venstre hånd, siger lige undskyld til Emil Nielsen. Afslutning omkring hovedet. Lauke bevæger sig godt ned i det kroatiske forsvar nu. Danmark holder bolden i gang. Gidsel. Mathias Gidsel. Så er han med. Første scoring. Men Danmark formår at spille bolden videre i det her angreb. Og får Mamic tættere og tættere på deres eget mål. Og derfor kan man få Mathias Gidsel ind i så fremragende en skudposition. Kladic, den ryger forbi Sibic. Gidsel. Skal have nogen at spille med. Nu har kroaterne ikke fået skiftet ud, så er det vigtigt at få styr på det her. Hvordan sætter danskerne et angreb op mod for eksempel nieren Kladic, der står inde i midterforsvaret? Ja, det er Kladic og Schreiner i midten. Glammers kommer godt ud. Stadigvæk ikke noget at få Mamis og Susnja ind. Misforståelse. Lauke og Gidsel. Ja, Schreiner bruger for mange skridt. Det er fuldstændig korrekt. Han vil afgøre det selv, i stedet for at tage Kladic med. Han stod i en meget bedre position. Godt taget af Kuzmanovic. Ellers flot af Lauke. Første redning fra Dominik Kuzmanovic, der igen har stået en rigtig, rigtig stor turnering. Og så kvitterer publikum med den vante hilsen. Kuzma. Se her, Lauke får ellers skudt rigtig fint rundt, men han følger med derinde. Kuzmanovic bevæger sig ikke før tid. Flot teknisk redning. Første kvarter er meget, meget atypisk afviklet for det danske herrelandshold med utrolig lav score. Bare 9 mål. Martinovic. Kladic. Schreiner. Og Kladic trækker den ned over Emil Nielsens venstre fod. Der kommer udvisning til Schreiner. Han kan ikke følge Mathias Gidsel.
Der er altså meget at hente for Danmark i de her hurtige opgearkast. Ja, og det er den første af dem, vi ser her, og det er nok ikke det sidste. Rigtig, rigtig flot af Gidsel. Og blive ved og ikke lade sig stoppe første gang. Her kunne han have stoppet, når han bliver ved. Og det er det, der forårsager de 2 minutters udvisning. Og vurderingen for dommerne er så også, at man fratager Danmark en åben målchance, derfor straffekast. Og det er jo også helt korrekt. Og det bliver en opgave for rutineret Ivan Pesic. Kroatiens andet valg ved et uheld. Var heller ikke tæt på Emil Jakobsens straffekast. 7-4. Men Pesic er jo her, fordi mand, der skulle have været Kroatiens anvalg, Martin Mandic, ikke er til rådighed. Han brækkede kæben, blev simpelthen slået ned af en holdkammerat i Zagreb efter en Champions League-kamp. Ja. Og er ude. Måske endda et par måneder endnu. Meget, meget vigtigt med de sikre straffekast fra Emil Jakobsen. Og Martinovic løber lige igennem. Det er flot, flot detalje af Martinovic, hvis vi ser den i langsomt. Han lader som om han vil krydse Kladića, men dribler og går selv. Ser vi her, og så snyder han hele det danske forsvar. Virkelig flot. Ui. Den er flot ude. Et spil dansk overtal. Og til Glavas 57. Nederst i billedet. Går og appellerer op til publikum. Det har han gjort under hele turneringen i Zagreb. Også en af dem, der virkelig har gået forrest, når det kommer til stemning og attitude. Ham og Dunjak. De to stemningsmæssige indpiskere. Lusin. Kladića. Kom i tvivl. Lusin. Godt Emil Nielsen. 10 sekunder i overtal for Danmark. Hold dampen. Gidsel. Kommer Pytlik. Der er plads til Emil Jakobsen. Og der er scoring fra Emil Jakobsen. Plus 3 igen. Utrolig køligt overblik fra Rasmus Lauke. Lige netop, hvordan han skal spille det her overtal, så Emil Jakobsen kan få en fri chance, lige inden kroaterne bliver fuldtallige. Vidunderligt timing for Lauke. Ja, han skyder altså godt, Martinovic, men det er langt udefra. Ja. Martinovic, en af de kroatiske spillere, der også har kæmpet med skavanker undervejs i den her turnering. Der er nogle kroatiske fans, der havde filmet holdet forlade hallen på vej ud i bussen efter deres kvartfinale. Han var en af dem, der havde store problemer med at gå på det ene ben. Nu står han altså og spiller VM-finale. Ja, det er imponerende. Kuzmanovic med det første stød sat ind på Emil Jakobsen. Lusin. En gang imellem er det lidt old school, lidt gammeldags, det Kroatien laver. Men de har nogle vanvittigt dygtige skytter. Jamen, det har de. De er jo meget interesserede i at få deres store skytter. Martinovic, Maras, Lusin, Skriniar op til skud. Skal lægge mærke til, hvordan de prøver at klumpe sammen hele tiden 2 mod 1. Og det kan være så vanskeligt at få sluppet bolden på det rigtige tidspunkt. Meget tilfreds, Dago Sigurdsson. Ja, der er angrebsfejl. Jeg synes desværre, den ser god nok ud. Jeg tror klart, det når jo
korrekt i vejen. Nikolaj Jakobsen tager sig til hovedet. Det gør Simon Pytlik også. Vi kigger lige efter her. Ja, han er igennem feltet. Ja. Det må man selvfølgelig ikke. Men hele angrebet starter faktisk med en rigtig fin aflevering for Gidsel, og det skal danskerne bare holde fast i. At Gidsel kan få 2-3 kroater samlet omkring sig, så skal bolden videre til den frie dansker. Og Lucien, der er kommet ind med nummer 41, skal man være opmærksom på. Han elsker at skyde og være med i samtlige angreb, så der er en stor far på færre, når han har bolden. Det får han nu. Finder Sibic. Klasse af Emil Nielsen. Fantastisk. Så skal danskerne se, om de kan få et hurtigt mål. Hold farten, Lauke. Marmits kommer grimt ind i den her. Pytlik op og toppes med Kuzmanovic. Nu skal de lige passe på temperamenterne på begge sider af midterlinjen dernede. Nu skal de jo også styre den kroatiske bænk, at de ikke er helt oppe. Altså nu har vi set Dunjak stå op som en ekstra træner de første 10 gange i løbet af 20 minutter. Men Lauke bliver ramt grimt. De skal ud til video på den her. Ja. De to spanske dommere. Men det er jo lige netop det her, danskerne... Ja, han kommer ind fra siden med stor kraft. Danskerne skal passe på ikke at falde i den her fælde. De er virkelig dygtige til at spille, når kampene bliver forvirret og rodet, kroaterne. Den er jeg spændt på, hvad de gør ved den her, de to spanske dommere. Ja. Det kan meget vel blive et rødt kort. Det bør det vel være. Ja, umiddelbart vil man sige klart rødt kort. Og nu skal de jo ikke se, om det er en VM-finale eller ej. Nu skal de bare se, at løber der ind for siden med et halsgreb, så får man et rødt kort i håndbold. Lad os se, hvad Andreu Martin og Ignacio Garcia beslutter. Sædvanligvis et ualmindeligt dygtigt dommerpar. Ja, de går i brystlommen. Direkte rødt kort til Marko Marmits. En modig, men rigtig beslutning af de her to dommere. Fuldstændig rigtigt, Jonas. Det er modigt, men den skulle dømmes. Og hvad gør Kroatien så nu med det 5-1-forsvar? Kan Dunjak holde til det? Nej. Eller må de væk fra det? Nej, men de kan måske overveje at sætte Jelinic fløjen, venstrefløjen frem. De kunne forsøge Tim Lucien. Eller, som vi så i nogle af de første kampe, 6-0-forsvaret med de meget store midterforsvar. Mardas, Susnia. Her slutter Marmits finale på række 1. Og i virkeligheden er det en meget fornuftig reaktion fra Pytlik at gøre opmærksom på, det her det er for meget. Så dommerne opdager, okay, vi skal prøve at få lidt ro på. Og selvfølgelig skal der være et rødt kort her. Stor rutine for Pytlik. Og ny dansk overtal. Lauke. Jørgen Hansen. Lille spor stort. Og prøv lige at se Kuzmanovic og den jubel her. Dunjak. Og nu skal de altså skride ind ned ved dommerbordet, fordi Dunjak han går ned bag ved målet. Stort set, det må man ikke. Han skal blive på den bænk. Det var et problem i Zagreb også. Han går rundt som sådan en publikumsopvarmer. Se lige her igennem billedet. Og der har Dunjak altså ikke noget at gøre ned. Nej, men på en måde, Jonas, er det nu ret fedt at se. jo. Hans sidste landskamp, men selvfølgelig er det ikke inden for reglerne, men ja, folk elsker ham, så på en eller anden måde har han åbenbart skrevet sine egne regler i dag. Flot af Emil Nielsen. Emil Jakobsen samler op, mens han også kommet ind. Flot noget ned af Emil Nielsen her på Lucien, som jo er så aktiv, når han er inde. Gælder om som målmand at være utroligt koncentreret, når han har bolden. Ja, nu vil de køre med op på Domagoj Dunjak. Han får en advarsel. Kardasic i billedet også lige over bokser. Det er jo fuldstændig rigtigt, men han er virkelig engageret. Det er jo sådan set fornøjelse at se på. Hvor
er det flot spillet af Pytlik den her gang. Og Emil lige Jacobsen. inden han går igennem, spiller han den ud virkelig stærkt. Vender tilbage som målskytte. 5. scoring. Læg mærke til, her kommer Gidsel med finten, og Pytlik lige inden han rammer forsvarerne, spiller han den stærkt af Pytlik. Denmark 2 goals ahead, 9-7. The fifth from number 7, Emil Jacobsen. Nu bliver Kroatien fuldtallig. Ja, der er stadigvæk topmål. Jeg tror ikke, de har opdaget af udvisning af udløbet. Nej, det har de ikke. Der er ingenting andet end dansk bold. Gidsel kalder på den. Samme gør Emil Jacobsen. Der er ikke plads. Stærkt forsvarsspiller Mads Mensah kommer ind og stiller sig fuldstændig korrekt. Kommer her. Bum. Og så laver de en dum aflevering. Men du får svaret på dit spørgsmål. Hvad vil de gøre, Jonas? Det er 6-0 forsvar. Det er i hvert fald det første forsøg. Og så kommer Gidsel bare på med det samme. 10-7. Men Kroatien kan altså også finde lidt fart. Jelenic. Denmark, number 19, Mathias Gidsel. And for Croatia, number 62, Martin Jelenic. Så er Marko Mamic bag et par franske bronzevindere. Nu kom Srenja frem. Susnia holder bunden ind bagved. Får fat i Gidsel. Så er det Pytlik, der kommer. Lauke. Gidsel. Scoring! Lige nu et dansk landshold, der modstår den enorme kroatiske fysik. Han spiller utrolig intelligent, spiller bolden videre rundt om Srenja, så han ikke kan holde bolden i den ene side, og det kun er 2 spillere, der står og spiller. Danskerne formår at spille med alle 3 bagspillere. Glemmer Mads Mensah. Ja, Mads Mensah, han er vågen. Han hopper ikke på det falske kryds mellem Srenja og Martinovic, men løber direkte op til Martas. Flot af Mads Mensah. Og Martinovic. Og god skudafvikling igen. Fantastisk scoring. Se her, nærmest forstående. Kommer han op. Fanger Emil Nielsen på det forkerte ben. Lige mod Emil Nielsens retning. Skyder tilbage i målet. Gidsel. Ja, men han er også en heldig mand af og til. Ja, det var han her. Mister jo faktisk bolden. Han slår sig så. Og løber ud bag den danske bænk. Anja David Greve, den danske fysioterapeut, hen omkring Mathias Gidsel med det samme. Jeg tror måske, det var højre knæ, han tog sig til. Sidder her. Thomas Arnoldsen hen med Gidsel med lidt forfriskninger. Srenja. Og Martinovic igen. Emil Nielsen har stået meget koncentreret i det danske mål. Flot at se. Ja, han holder altså igen 47% for den her første halvleg. En dum løsning af Martinovic. Skyder stående her. Skal nok bare benytte det hopskud, han havde lige før. Og imens er Mathias Gidsel tilbage. Det er flot af Lauke. rigtig godt, Rasmus Lauke. Første danske 4-målsføring i kampen her. Læg mærke til, Lauke finter en aflevering over til Gidsel, og så kan han selv gå igennem. Rigtig, rigtig fornuftigt. Kampens første timeout for langt af Dagur Sigurdsson.
lige 5 igen, hvor Simon starter det. Får Susna ned bagved, Lukas ude bredt. Og så kører vi derfra. Se om du kan tage den vej eller den vej. Rasmus kommer. Der har du også nemmere på skuddet her, hvis det er. Ellers over til Mathias. Og så retur igen og klar til at sætte screeningen. Enten på ydersiden, eller komme ind og sætte screeningen på ydersiden af bunden, ikke? Det er rigtig fint. Vi skal lige have et halvt skridt mere på Martinovic, ikke? Nu med, Gruber! Hvad kan man for? Get in midten, og så kommer Hey, when we change tempo here in attack, you have to come more with power, and we have to go more direct in the crossing. More direct. And then sprint back every time. In defense, Skåne, don't open the pass line here. Don't open up like this. Try to keep it here when they come. We stay here, we come inside. Go! Og i slutningen af timeouten her fra Dagur Sigurdsson til Schreiner, den fremskudte i Kroatiens forsvar. Men det gør mig utroligt glad, at den danske landstræner indleder timeouten med... Jeg synes bare ikke, vi har nogen problemer i forhold til det danske angrebsspil. En dejlig vending. Ej, i Sivic. Bag om ryggen. Kirkeløkke skal grave den op fra gulvet. Øj, var han sikker i dag derude. Men rigtig godt, at Mads Mensah er udnyttet af kroaterne igen, ikke får skiftet ud. De er ved med at holde det der angrebsspil. Udvisning til Magnus Saustrup for at sætte foden i vejen. Det er i kategorien for småtterier. Den bliver jo kastet lige ned på hans fod. Hvad skal han dog gøre? Ja, han kan ikke gøre noget andet end at acceptere dommen, som er meget, meget hård. At sidste gang udnyttede danskerne jo rigtig godt, at Dubnjak skal være inde, og de prøvede at lade ham være. Lad os se, om de kan gøre det igen. Martinovic. Det er godt smidt ind. Han sidder lige, han får 20 cm forspring til Mads Mensah, og så går han kompromisløst. Ja, rigtig, rigtig flot af Martinovic. For lynhurtig fart i benene, så han kan komme ned i det hul. Så skal han ud og sunde sig på bænken. Han har stadigvæk problemer med bentøjet. Hvor længe kan han blive ved at holde? Markering på passivt spil. Og udvisning. Og så er det Lukas Jørgensen, der er involveret over omkring Susna. Der er ved at være dårlig stemning. Jeg vil ret snart sige, at der er dårlig stemning. Men det trives kroaterne jo af og til i. Ja, det er også derfor, Lauke er oppe over at markere, at det finder danskerne sig selvfølgelig ikke i. Der kommer Schreiner af. Ja. Han får selvfølgelig fortjent en udvisning. Sidder i hovedet. Det er hans anden udvisning, ikke? Jo, der. Det gør jo, at kroaterne herefter bliver nødt til enten at have ham ude, eller leve med, at Gissel angriber ham lige ned i hovedet 1 mod 1. Kommer Johan Hansen ind igen. Ja, Kirkeløkke har ellers været virkelig træfsikker derude fra i dag, men lad os håbe for danskerne, at Johan Hansen også er det. Sidste minut. Gissel. Pytlik bliver bragt i fart. Og scorer sikkert til 15-11. Gissel og Pytlik er så sikre i deres timing sammen. Pytlik løber lige på det rigtige tidspunkt. Gissels aflevering ligger lige på det rigtige tidspunkt. Dubnjak får straffekast.
Det kunne da være meget sjovt at gå til pause med en Emil Nielsen-redning. Jeg synes jo selv, han har taget for få straffekast i turneringen. Men her kommer han også over for en meget, meget dygtig skytte i Philip Klavas. 15-12. Jacobsen har taget timeout. Spiller det samme igen. Ikke? Fransk højre. Simon kommer over midten, så kan du se, om du skal bage ham, eller Lukas ligger nede i bunden. Ikke? Hey, vi har kun 17 sekunder, så vi skal heller ikke op og så spille. Jeg vil lige have Emil ind. Ja, vi skal lige have Emil ind. Men vi skal heller ikke ned til, at et frikast, så når vi heller ikke mere, ikke? Så lad os lige få lukket ned med en kasse nu, dreng. Hey, gutter! Så tager vi det her. Hvad kan man for? Så her. Guys, we let them hey. Listen, on this side here, we let them here. This side here, Klava, you show. You think here. On the other side 17 sekunder, men det bliver en balance for Danmark. Hvor længe vil man holde den? Kan godt blive problematisk at vente på at få en målmand ind. Nej, det kommer de ikke til, sagde Nikolaj. Altså, de skal spille lidt, så tiden går, og så starter samme overtal som før. Pladsskifte, det kommer nu. 10 sekunder igen. Lauke. Pytlik og Gissel. Nu er Emil Nielsen på vej ind i målet. Om Pytlik, Gissel, det er fremragende dansspil. Og går til pause på. 4 mål foran 16-12. Den sad lige skabet, den der. Ja, den kombination, vi har set så ofte i hele turneringen. Gissel, Pytlik. Pytlik tilbage til Gissel. Og dansk pauseføring altså på 4 mål. Pausen kan du bruge ind på sporttv2.dk og få overblik over alle de utrolige rekorder, som Nikolaj Jacobsens landshold er i gang med at sætte lige nu. Først skal vi have interview. Simon Pytlik, det ligner, at Kroatien de har tænkt sig at lave den her kamp om til en slåskamp. Hvordan får I det over på jeres præmisser? Det vidste vi godt, de vil. Så der er ikke rigtig noget chokerende for os. Jeg synes, at vi de momenter, hvor vi spiller hurtigt, der gør vi det også godt. Så vi skal bare ind og have flere tæsk i anden halvleg, så det glæder vi os til. Jeg hører fra en mand, der har været en del i gulvet. Vi viser jer, hvordan det er, at Danmark løser det her kroatiske forsvar, men det gør vi, når vi lige har været tilbage på en reklamepause på gensyn om lidt. Det har været en hårdt spillet første halvleg. Det her, det er den her slag i ansigtet fra Scherner. Man prøver at se denne her situation, hvor Matas, han simpelthen bare helt bevidst træder op på Mathias Gissels venstre ankel og bliver stående. Man kan godt diskutere, om det er et kroatisk mandskab, som går over grænsen, fordi de har også fået et rødt kort på Mamić. Hvad synes du, Claus? Altså, det der er jo svinestreg. Altså, det er så grimt at se på. Du kan komme til at ramme en spiller i ansigtet. Det her får han jo retfærdigvis et rødt kort for. Men det der at stille sig op på anklen af Mathias Gissel der, det er jo noget af det grimmeste, jeg har set. Og det er jo Kroatiens helt bevidste strategi, ser det ud som om at prøve at gøre den her kamp så fysisk, og på den måde virkelig også så lidt håndboldagtigt som muligt. Hvordan er de sluppet afsted med det? Jamen, jeg synes, Danmark har forvaltet det rigtig godt. Der har været, den sætten grænser. Pytlik har markeret tilbage, Lukas Jørgensen har markeret tilbage. 2 pæne drenge, som tager de indfalds, der skal til. Men de har også holdt Gissel ud af problemerne i forhold til diskussionerne. Det synes jeg generelt ser rigtig godt ud. Så længe Danmark spiller godt i overtal, så tror jeg, at Danmark er på vej til at blive verdensmester. Det lyder jo godt. Lad os prøve lige at se på, hvordan Danmark løste det her 5-1-forsvar. Også så længe, at Mamić var med i kampen. Claus Møller, fordi Danmark havde godt styr på det. Ja, Danmark kom til de chancer, kigger jo altid i starten af kamp. Hvad er det for nogle systemer, Danmark spiller indledningsvis? Det er jo det, der har været vendt på taktikken. Og jo typisk placeret omkring Lukas Jørgensen, der skal ud og sætte en ydersidescreening og sørge for, at Gissel og Pytlik får så gode betingelser som overhovedet muligt. Og så få sluppet bolden ellers inden overfaldet.
billederne her viser perfekt, at det Danmark kan, når Lukas Jørgensen går ud i bredden, det er, at så er Marmits nødt til at gå længere tilbage, og så bliver det nemmere at spille udenom ham, præcis som i de 2 eksempler i det her tilfælde her. Og så må vi bare sige, at Mathias Gidsel, det er en jernmand som Danmark. Han har lavet 5 mål, Daniel Svensson, i første halvleg. Hvad betyder han for det danske spil? Betyder alt, hvad der overhovedet skal til for Danmark for at vinde den her kamp. Men lad os lige kigge ned i præcis det her med stregspillet og tålmodighed hos danskerne. Vi har selvfølgelig Mathias Gidsel her, der kommer til at lægge et angreb ned i midten. Og så får vi jo den fremskudte Schreiner, der ligger og trækker med ned. Men Lukas Jørgensen rykker væk i situationen. Lad os prøve at komme ind og så se, hvordan danskerne de holder flow i spillet. Her er Gidsel rigtig dygtig til at få den videre. Det gør, der rent faktisk er en overtal over modsat, hvor at Simon Pytlik kunne trække ind og få en situation. Men det sker ikke. Lauke vender bolden tilbage i den anden retning i stedet for, og så får vi jo Mathias Gidsel, der får den en gang til. Ikke en favorabel position. Prøv at se her. Han er faktisk ved at blive fanget, men er heldig at få den videre i spillet, så Lauke han modtager bolden en gang mere. Lad os prøve at kigge videre på det. Når Lauke har bolden, så får Pytlik den. Og her laver Lukas Jørgensen noget rigtig vigtigt noget, hvor han går ind. Han løber væk fra sin position og tager et ryg ind i midten, kommer væk fra det brede punkt. Det gør, at når vi løber billederne videre, så får Mathias Gidsel den mulighed, der er her, til at gå ind og få sin mand-mand-duel. Ja, og nu er der kun 10 sekunder til, at anden halvleg begynder. Danmark er foran 16-12, og jeg vil bare huske dine ord, Nikolaj Krikau. Vi er på vej mod et VM-guld. Ordet er dit, Jonas Nyhøj. Og sådan fik vi sat gang i anden halvleg. 16-12 til Danmark. Og jeg er rigtig spændt på, Kasper Hvidt, hvor længe kan Kroatien holde dampen oppe? Hvornår begynder deres kroppe at gøre lidt ekstra ondt, hvis afstanden til Danmark ikke bliver mindre? Nej, det tror jeg ikke, vi skal regne med kommer til at ske. Jeg tror, vi kommer til at se nogle kroater, der vil være lige så intense, som vi så i første halvleg, og kører lige til grænsen af, hvad reglerne tillader. De er indledt med Maras, Martinovic og Lusin som de 3 bagspillere. Undertalt 20 sekunder endnu. Top mål. Grebet ud af Emil Nielsen. De har ikke fået Kuzmanovic ind. Og der er straffekast. Tanker på skudarmen, og Kuzmanovic er ikke nået ind i en rigtig position. Derfor selvfølgelig straffekast. Ja, selvfølgelig er der det. Altså, det kan jo god mening. Målmanden har ryggen til. Klar målchance jo. Så må Emil Jakobsen træde til igen. Scorer på alle 3 forsøg i første halvleg. Men brænder fra begyndelsen af anden halvleg. Bolden springer ud over sidelinjen, er stadigvæk på danske hænder. Kroatien er blevet fuldtallige. Nu kommer Schreiner ind. Flot redning af Kuzmanovic. Og Schreiner står altså og dækker op ind i midten. Han bærer rundt på 2 gange 2 minutter fra første halvleg. Lad os se, om ikke Gidsel skal ned og angribe. Kroatiens nummer 11. Og det vil være oplagt, og helt sikkert noget, danskerne har talt om i pausen. Kommer her. Sådan. Schreiner er nødt til at holde sig væk. Det udnytter Gidsel. 17-12 til Danmark. Til Schreiner bakker, hvor han i første halvleg var meget pågående. Men det kan han simpelthen ikke risikere at sidde ude resten af kampen. Så kommer der et kroatisk initiativ. Angrebsmæssigt. De går over og spiller 7 mod 6. Det er jo super fornuftigt for Dagur. Ikke at vente på, at kampen løber dem af hende, og så prøve noget, men starte med at prøve noget med det samme. Josip Simic, der er kommet ind som ekstra stregspiller. Martinovic. Kommer Maras. Ja, der er straffekast. Ja. Magnus Landin kaster sig ind i ham. Men Nikolaj Jakobsen skælder Magnus Landin. Ja, han vil have folk, de danske forsvarsspillere, tættere på hinanden. Magnus Landin skal ind tidligere, og så skal Pytlik ind tidligere. Og så må de lade fløjen skyde. Og hvor ville det være en dejlig historie fra Jannik Rehn, hvis han kunne tage det her straffekast. Ja! Selvfølgelig Jannik Rehn! Og prøv lige at se Gidsel, hvordan han undgår, at den bold ryger til indkast. Sikkert et teamwork. Først en redning, og så endnu en redning. Jannik Rehn. Ej, var det fedt for Jannik Rehn. Så er der yderligere initiativ hos Kroatien. Op i et ultraoffensivt forsvar. Pytlik løber dem af og får straffekast igen. Og udvisning.
til Kroatien og Jelinic. Pytlik puster sig op. Og nu ryger Mardas ud for Brock. Ja, for Brock. Dobbelt kroatisk udvisning. Nu gør de det altså også meget, meget svært for dem selv. Og så bliver det Emil Madsen, der træder til som straffekastskytte. Hans første finaleoplevelse. Og det var en god en af slagsen. Dansk drømmestart på den her anden halvleg. Og noget af det, vi har været vidner til, Jonas, her er med den frustration, det er jo netop nok forskellen på at spille i Arena Zagreb, og så dukke op på en neutral bane. Der er kæmpe kaos nede på den kroatiske bænk lige nu. De kan ikke finde ud af, at de må sætte en mere ind. De står faktisk og diskuterer om det. Nu kommer Klaric så. Svana. Klaric er meget bredt. Landin har styr på det. Arm i vejret. Flot, det er godt løst. Det er flot spillet. Gis laver sig og får skil ud. Ja, men nogle gange må man bare rose modstanderen for en virkelig fin aktion. Flot aflevering og rigtig godt afløb af Martinovic. Dejlig vinkel til Johan Hansen. Og 6-4. En død problem. Smart af Pytlik og sætte angrebet hurtigt i gang med denne her aflevering. Kommer de sidste to kroatiske spillere ind. I første omgang ikke 7 mod 6. Han kommer op. Simic får ingenting. Der er kontramulighed. Pytlik er afsted. Tager den med. Og scorer. 20-13. Smart af Emil Nielsen. Se ham lige. Se ham lige. Jeg tror, Simon Pytlik synes, det her det er rigtig, rigtig fedt at være med i. Han så sådan noget, må man sige. Kommer 7 mod 6 igen. Og Klaric stiger op. Men de har slet ikke noget for Kuzmanovic til. Lukas Jørgensen kan stille og roligt dumt ned i topmål. Ja, det er så vigtigt, at Emil Nielsen er lynhurtigere til at kaste bolden ud, hvis kroaterne scorer. Så Danmark kan bytte mål. Ser det her, hvor hurtig han er. Og så Lukas Jørgensen. Og Martinovic med stor fejl. Lukas Jørgensen stille og roligt løb ned i et nyt topmål. 22-14. Nu skal Kroatien lykkes med noget, som ingen andre hold har kunnet. Nemlig at stoppe Danmark, hvis de skal tilbage i det her. Der skal ske et eller andet helt ekstraordinært, Jonas, hvis de skal komme tilbage i kampen nu. Nu går de også væk fra deres 7 mod 6. Ja, fordi de har jo prøvet noget af det lidt ekstraordinære med et offensivt forsvar. 7 mod 6, det var ikke i nogle af tilfældene en gevinst.
Saustrup tager godt imod. Ja, vi må konstatere, at den danske midterblok, Lukas Jørgensen, Saustrup, de står simpelthen så smart placeret i forhold til hinanden, og derfor bliver det så svært at komme til skud for kroaterne. Se igen. Og ved siden af dem, Landin og Kirkelykke, helt det samme. Det er en fornøjelse, som seerne skal nyde. Virkelig flot forsvarsspil. Ja, der kommer en dansk udvisning, og Magnus Saustrup siger selvfølgelig med det samme, det er helt okay. Han får ramt Claudio i ansigtet. Og dansk landstræner, han var faktisk gået i gang med at brokse over det her, indtil Saustrup han lige signalerede til Nikolaj Jakobsen. Den er altså god nok. Ja, den glider lige op i kæben på ham fra skulderen. Dunjak leder og fordeler. Sivic. Men det er et stort problem for kroaterne igen, at danskerne lader en halv mand, hvis man kan sige det sådan, det er ikke Dunjak. Det er ikke alle de andre. Latten knaller fra Martinovic. Virkelig flot forsvarsarbejde fra det danske hold i den her sekvens. Kroaten må tage. Martinovic har simpelthen et hopskud foran hele forsvaret, selvom de er overtalt. Flot forsvar. Øj, bliver der flået i gidsel igen. Men Gidsel er så hurtigt, de kan simpelthen ikke nå at følge med kroaterne. Ligesom de kigger væk fra ham, så starter han sit løb der. Men i modsætning til første halvleg, så begynder Gidsel faktisk selv verbalt at sige lidt fra nu. Han er også irriteret over den behandling her. Ja, men det betaler sig ikke for kroaterne, og derfor ved Gidsel også, at 22 minutter til, så er han verdensmester igen. Stille og roligt. Emil Madsen. Det er stærkt, at Emil Madsen er kommet ind. 9. kamp i VM-turneringen. Han har stort set ikke været på banen, og så har han lavet 2 straffe allerede. Flot. Han har spillet 3 kvarter i alt i den her turnering før finalen. Det praller bare af. Ja, Skriniar har virket meget træt de første 10 minutter. Anden halvleg har stort set været inaktiv. Også her. Som regndråber på en frakke. De sidder bare fast. Triller ned ad maven på ham. Ja, nogle gange har Pytlik talt om en rammer, eller hvad han kaldte det. Og det her lignede lidt en rammer. Men Pesic kommet ind i målet. Kasper Hvidt, Danmark spiller for en 10-målsføring 40 minutter ind i en VM-final. Ja, man kan kun være imponeret, men det har jo været sådan her hele turneringen. Tre afleveringer igen. Lauke, paraden. Plads til Jelinic. Overtrådt. Og vi skal selvfølgelig lige minde om, at Kroatien har lavet nogle vilde comebacks i den her turnering. Blandt andet i en afgørende mellemrundekamp mod Slovenien. Og ikke mindst kvartfinalen mod Ungarn. De var bagud med 4 mål, da der manglede 4,5 minut. Vandt så 5-0 i den periode og spillede sig videre i turneringen. Jeg synes, vi skal nævne, Jonas, det var helt andre omstændigheder på hjemmebane, hvor mange ting kunne lade sig gøre, som vi ikke ser, men må i dag. Godt, Gidsel! Stjæler den. Nej, hvor er det flot. Gidsel kan gå på vandet. Først forsvar, og så fantastisk angreb.
Han er overvågen, ligger sig lige bag ved den kroatiske spiller, og så rører han forbi Srena. Der er ingen, der kan stoppe ham. Det er VM-topscoren igen, det der. Det er 7 mål på 7 forsøg og 4 assist i aften. Han er fuldstændig i særklasse. Det må man sige. Og så rejser Janne Gren sig op igen. Der er straffekast. Flot spillet af Kladic. Finder Sibic alene med Lukas Jørgensen. Og selvfølgelig er der straffe. Nu er der et jubelbrøl. Og med et øjeblik også af ham her. Sostaric. Topscoren i Champions League tager over nu. Og scorer sikkert. Karasic i aktion for Kroatien. Rutineret playmaker. Kommer til Martinovic. Det er et børneskud, det der, som Emil Nielsen har meget, meget let ved at tage. 11 redninger. Som end igen. Nikolaj Jakobsen har taget timeout 12,5 minut. Han har været lidt problemer med at løse 6-0-forsvaret. Lad os se, hvad han siger. Jeg synes, jeg stod så langt ud derfor. Du skal bare skyde der. Du skal bare ramme målet. Det er en fin skudschance for os. Det er så fint. Vi skal bare putte den i kassen. Men tiden arbejder for os nu. Det er vi enige om, ikke? Så vi behøver ikke spille 11 sekunder. Spil nu rundt et par gange og komme op. Tag et frikast, hvis det endelig er. Nu vil jeg godt lige have fransk med dobbeltafleveringen. Ikke? Hvor fransk højre, Mathias kommer i midten, spiller den over til Pytlik. Og så går du på Susner her på hvad? Altså dobbelt aflevering eller dobbelt forbevægelse? Nej, bare dobbelt aflevering. Han spiller den bare over en gang, ligesom på Portugal, ikke? Kom. Så kæmper vi for. Der løb en meddelelse ind under det danske timeout her. Tilskuertallet for i aften 13.384 tilskuere. Det er rekord i Norge. Aldrig har der været så mange mennesker til håndbold i det her land før. Og de overvejer altså lige nu et vidunderligt dansk herrelandshold foran 24-15. Men hvorfor skulle Nikolaj Jakobsen have timeout, når man er så stort foran? Fordi kroaterne er nu gået tilbage og står 6 på linje, kan man se. Modsat deres 5-1-forsvar tidligere. Det skal danskerne lige finde ud af. Hvad laver vi? Og den kommer her. Susner, den store midterforsvar, skal angribes. Det bliver han så. Gisela Pytlik. Teknisk fejl. Øj, var det flot. Vanvittigt godt stregspil af Martin Sibic, men prøv at se. Ja, den bliver så bremset af Kroatien. Gisela Lukas Jørgensen. Hiv hurtigt ved midten. Flot detalje her for Sibic. Helt nede fra gulvet kan han ligge den over skulderen. Gisel. Han fortsætter bare. Hans 8. scoring. Mathias Gisel.
så nærmer han sig også. Han tager faktisk en ny rekord. Flest mål uden at score på straffekast ved et verdensmesterskab. Det er rekordernes mester, ham der. Ja, det må man sige. De fleste rekorder kan han nok ende med at slå. Mensah. Gidsel, der har plads ud til Magnus Landin. Og han starter uden på banen, siger det spanske dommerpar. Jeg ved ikke, om I kan høre det derhjemme, men igennem 13.000 tilskuere kunne man høre Nikolaj Jakobsen brøle af Magnus Landin heroppe. Ja, kom nu Magnus, for helvede. Ja, du har aldrig været lige i bandekassen igen, ikke? Jo. Jeg synes, seerne skal høre, hvad er det egentlig, der foregår, så de kan splice sammen til mig. En griber fra Nielsen. Savstrup er klog. Han bakker på en spiller, der ikke er så godt skydende. I stedet for at åbne for stregenspillene. Det er en fornøjelse at se det danske forsvarsspil. Arm i vejret. Srenna. Kardasic. Skal de finde på noget? Det var smart. Kunne godt have været startgas til Mathias Gidsel. De fører simpelthen bolden så hurtigt rundt. Kroaterne kan ikke nå med. Masser af plads at angribe på for Gidsel. Ja, det er det gælder om i det danske spil. For de store kroater til at bevæge sig fra side til side. Og så lade bolden være lidt hurtigere end forsvarsspillerne. Fire afleveringer igen. Pesic sat ind og siden på. Så starter et klog aflevering til Jelenic. Det er ikke slut endnu. Og vi må advare mod at give kroaterne bare en lillefinger. De skal ikke have fornemmelsen af, at de kan komme tæt på. Lukas Jørgensen, dejlig screening. Og Mathias Gidsel med en køn skruebold. Ja, se Lukas Jørgensen nu, hvordan han stiller sig i vejen. Og så kan Gidsel løbe udenom. Rigtig flot samarbejde mellem de to. Srenna. En opgivende attitude. Lang tid om at komme op her. Føler sig en lille smule bortdømt. Jeg synes ellers, Danmark er sammen med Kroatien selvfølgelig lykkes med at bringe aggressiviteten lidt ned i den her anden halvleg. Jamen, du har fuldstændig ret, Jonas, men det skyldes flere ting. 1. Danmark kom så hurtigt foran. 2. Det kan simpelthen ikke betale sig at lave de overfald. Det har de allerede set. Og 3. God kontrol fra dommerne og dommerbordets side over al denne her forvirring, der opstod i første halvleg. Jelenic ud af fat i Mathias Gidsel.
Godt spillet videre. Det er fantastisk. 27-19 til Danmark. Det er pragtfuldt spillet videre af Pytlik. Når han er allermest presset, ser vi, hvordan han afleverer indenom Sostadic. Virkelig, virkelig flot. Kroatien nødt til at tage Ivan Martinovic ud igen. Går ned og modtager behandling. Længst ned af den kroatiske bænk lige nu. Klaric er med. Og Karasic reducerer. Og de har været lidt for fuldt af uheld i turneringen her. Sindric og Dunjak, der tidligt udgik med skader. Dunjak godt nok vendt tilbage. Havde også deres dygtige venstrefløj, David Mandic, skadet op til turneringen. Han nåede sig ind og spille. Udgik med håndskade og blev opereret undervejs i turneringen. Og så alle de her små problemer, der er opstået undervejs. Der er en motorvej til Gidsel. Og derfor er det jo også næsten en sejr i sig selv for Kroatien at være kommet hertil. Have vundet den turneringshalvdel, der blev spillet på deres hjemmebane i Zagreb. Ja, de har spillet fantastisk. Og i dag kan man undre sig over, at de skulle ud og være så voldsomme. For vi har lige set et par forsvar, hvor de bare er intense og holder danskerne fra at score. Det skulle de nok have benyttet sig lidt mere af. 8 mål og 9 minutter. Klaric har bomber den ind. Flot kroatisk angrebsspil sat op af Kardic. En foran Klaric, og så er der en kæmpe åben, som han udnytter rigtig fint, Klaric. Så Mathias Gidsel, han er godt og grundigt træt af Jelinic. Kommer på igen. Og lader det til Lauke. Den springer rundt mellem venner og fjender. Kroatisk kontramulighed. Sostadic. Dejligt disciplineret dansk returløb. Karasic. Og så skal det lige ryddes op. Dansk landshold, der siden EM-finalen for et år siden har vundet samtlige håndboldkampe. Ja, det er mega imponerende. Men vi ser også her, hvordan man gør det. Det gør man ved at have et mega godt forsvar. Stå tæt sammen. Hjælpe hinanden, når kroaterne i første halvleg prøvede at banke danskerne i gulvet. Altså, det var fede billeder at se Pytlik Lauke over og sige, den går ikke her. Ja, hænger Klaric også fast. Ja, de er dygtige inde i midtzonen igen. Jelinic. Og Emil Nielsen. Ej, der er straffekast. Og kommer også en udvisning til Magnus Landin. Gidsel har ikke helt set Jelinic kommer ind over fra hans side. Og så kommer han bærer om alle. Når lige at få ramt Jelinic på foden. Den er god nok. Morterne, ja. Og Janne Gren ind igen. Den her gang gik Sostadic med den hurtige skudafvikling. Ja. Janne Gren har egentlig set den, men skudafviklingen er lidt hurtigere end bensparket. Og en bedre smule tro tilbage hos Kroatien. De sidste minutter af Dunjaks landsholdskarriere.
Og Danmark har selvfølgelig rigtig god tid i undertal nu. Pytlik bliver ramt. Men det klæder kroaterne at være intense uden at være voldelige. Det skulle det have gjort langt tidligere. Den bold er også kroatisk. Der er topmål. Sostaric. Ja. De er jo ved at bringe sig selv i samme situation som i kvartfinalen mod Ungarn. Jamen, det er jo fantastisk at se, at de ikke giver op, Jonas. At de bliver ved med at spille på det, de har fundet ud af virker. 6-0 forsvaret. Ja, uden bold. Jeg kunne godt leve med, at de lige takser 10%. Det er trods alt guld, vi spiller om. Og hør de kroatiske fans nu. Gissel. Pytlik. Fortsæt Pytlik. Der er straffekast. Øj, Srena. Ja, altså, han brokker sig til et rødt kort, og han tager sig til hovedet med det samme. Han brokker sig simpelthen til sin tredje udvisning. Hvor er det, undskyld mig, snot hamrende dumt. Og der kommer en udvisning mere til den kroatiske bænk. De udlægger det for sig selv nu. Nu begynder det faktisk at minde om EM-finalen i 2008, hvor de også blev frustreret, og Lino Červa fik en masse udvisninger fra Brock. Super dumt på et tidspunkt, hvor de muligvis kunne have en lille bitte chance. De står stadigvæk 5 spillere derinde. Jeg er ret overbevist om, bænken også fik en udvisning. Havde jo en advarsel med fra første halvleg. Og Srena sætter sig her. Er vi ikke enige om, det var hans tredje udvisning, så må han jo ikke sidde på bænken. Han skal da have rødt kort. Nej, det får han også nu. En rødt kort til Zvonimir Srena. Tredje udvisning til ham. Og samtidig får Dunjak altså også en udvisning. Det lykkedes ikke for kroaterne at holde hovedet koldt. Nej. Jeg vil også sige, at mange straffekast, der ikke er dømt, så var det her et meget lille et til Pytlik, men de skal selvfølgelig ikke blive frustreret. Og Emil Madsen kan stort set afgøre det. Sådan. 29-23. Og om 15 sekunder er Danmark 2 spillere i overtal. Og de havde jo momentum, kroaterne. Ja. Det skal jeg da love for at forsvinde igen. Nu kommer Mensah ind. Danmark fuldstændig. Problemet med at komme så stort bagud, som de har været, det er jo, at næsten alle detaljer, eller for ikke at sige alle detaljer, skal gå deres vej. Og det gjorde de ikke med det straffe her. Og så bliver man selvfølgelig frustreret. Emil Nielsen. Opsamling Sostaric. Den kan han ikke nå over på, desværre. Nej. God redning i første omgang. Så beder vi lige om et mål mere. 6 mod 4. Det skal jo kunne lade sig gøre. Lauke. Pytlik. Gissel. Jørgen Hansen. Skal finde det rigtige moment. Pytlik. Ud til Johan Hansen. Der scorer! En af dem, der kan blive verdensmester for 4. gang. Johan Hansen til 30-24. Kasper Hvidt, nu lægger jeg også en 5'er. Jeg tror sgu, de gør det. Det er umuligt for kroaterne at hente, men det er så dejligt at se for Johan Hansen, 4 gange verdensmester, at han får lov til at gå ind og score en af de afgørende mål. Fantastisk for ham. Sidste timeout fra Dagur Sigurdsson. 3,5 minut igen. Tilbage af udvisningen, ikke så? Vi kører den rundt, hey! Der er ingen, der behøver at løbe nu. Kan vi ikke bare få den skide opsamling, ikke? Der er ingen, der har travlt. Tag lige forsvaret, skifter du med Tommy, okay? Og så spiller vi i angrebet. Nej, vi spiller 5, hvor Thomas kører ned her i midten. Lukas den vej over, sætter en screening på ydersiden. Så kommer du rundt om
omskrivningen. Ikke? Og så Simon ude på det ydersiden og Manni Magnus i hjørnet. Ikke? Okay, kom så! Dækker fløjen. Kom så. Guys, we finish this game here with head up high. Take good handball. Let the referees alone. Fuck them. Fuck them all. 36 kampe i træk havde Danmark ikke tabt et verdensmesterskab inden den her finale. Kroatien var et af 2 hold, der i den periode havde prøvet at tage point fra Danmark. Spillet uafgjort for 2 år siden. Måske havde de i virkeligheden også redskaberne til det i aften. Men de har også gjort det meget vanskeligt for sig selv undervejs. Nu er de foreløbig fuldtallige. Lucien, Kardasic og Emil Nielsen. 13 redninger og en ny stor præstation. Ja, det må man sige. Han sætter lige en streg under den her turnering. Har været fantastisk. De sidste 8 måneder for Emil Nielsen. Verdensmester, olympisk mester, Champions League-vinder. Og sidste sæsons mest værdifulde spiller. Ja, det er mega imponerende. Det må man simpelthen sige. Fantastisk præstation af ham. Men en lille detalje, vi må rose Dagur for, det var play handball. Altså ikke noget dumt at lade dommerne være. Altså, det er jo det, man skal sige, i stedet for en eller anden kommer til at slagte en dansker nu. Arnoldsen skal også lige ind og smage på det. Han serverer for Johan Hansen. Jannik Gren står de sidste minutter i målet. Tilbagevendte Jannik Gren, der vandt guld i 19, og nu også i 25. Og han var inde og tage det fantastisk vigtige straffe. Fedt at se. Også dejlige billeder af Nikolaj Jakobsen i en sydfynsk krammer med Simon Pytlik. Jamen igen, det der har været varemærket hele vejen igennem, det er, midterblokken har stået fantastisk godt ved siden af hinanden. Både i afstand til målet og hvor langt de har stået fra hinanden. Og nu er det Bergholt derinde og lave det. Altså rigtig stærkt dansk forsvarsspil i dag. Klar det til at brække lige af og reducere for kroaterne. Men det er kun et spørgsmål om pynt nu. En herlig finale. Lakker mod enden. Et suverænt dansk VM-hold. Ja, må man sige. Har været så suveræne i samtlige kampe, og i dag blev de udfordret i første halvleg. Holdt hovedet koldt, da kroaterne vil få meget intens håndboldspil bragt ind. Flot af det danske mandskab. Der igen går ud og afgør det fra starten af anden halvleg. Man vinder en periode der med 8-2. Og så kom Kroatien aldrig rigtigt tilbage. Sidste minut i Unity Arena i Oslo. Det hele startede i Herning i 19. Den vej har man også taget den her gang. Lukas Jørgensen får straffekast. Det er gået fra Herning til Hamburg via Kairo, Malmø, Stockholm og nu Oslo. Det danske VM-eventyr. Ah, det er fantastisk. 4 gange verdensmester i træk. Og der er ikke så meget at sige til det andet end fuldstændig fantastisk. Med på den kroatiske bænk tager Dunjak tøjen af. Jeg tror, han får lov til at afslutte landsholdskarrieren i et sidste angreb, når Emil Madsen har afviklet det her straffekast. 2 forsøg. Får han den sendt ind til 32-25. Og så letter vi altså også lige på hatten af ham, der træder ind på pladen nu. Domagoj Dunjak, de sidste sekunder i en kroatisk landsholdstrøje. Han fik aldrig det guld. Det stjal. Det tog Danmark igen. De står arm i arm nede på bænken, flytter bolden rundt til sidst, inviterer Dunjak til at gå ind og score. En smuk gestus af det danske herrelandshold, der nu er verdensmester for 4. gang i træk. Læg dertil et OL-guld. Det danske herrelandshold, de bedste, der nogensinde har været. Gjorde det igen, og den her gang fuldstændig suverænt. Ja, det skal jeg da love for. Hvad fik vi? Guld, bliver der råbt i kløkken her. Aldrig har man set
suverænt vundet verdensmesterskab, fordi håndboldspillet har været af en så høj karakter. Og så er der ham der, landstræner Nikolaj Jacobsen. 300 kampe som aktiv, som landstræner i aften. Nu er han også historisk tangerer den mest vindende træner i VM-historien. Det er så smukt, at han har 300 kampsjubilæum netop denne her aften. Skønne scener. Og billeder også af Henrik Mølgaard, der selvfølgelig tilsluttede sig fra tribunen, da det her var slut. Kroaterne opførte sig ikke helt pænt hele vejen igennem. De takker det medrejste publikum. De er tilbage på den store scene efter nogle magre år. Kroaterne kan jo være rigtig tilfredse med deres turnering, specielt den del, der har foregået i Zagreb, og hvor smukt de har repræsenteret håndboldsporten. Så kan jeg bare se, at Lasse Andersson har bevæget sig fra sygesengen, eller fra omklædning måske i virkeligheden, herude for at deltage i festlighederne nu. Forhindret af sygdom i at spille den her kamp. Smukke billeder af Pytlik og Dunjak også. Og se lige det her publikum. Vi skal have den første reaktion ovenpå det 4. VM-guld. Nikolaj Jacobsen, så står vi her igen. I er verdensmester for 4. gang i træk. Forstår du, hvad I har bedrevet? Ja, det gør jeg jo, fordi jeg synes, der har været tegninger til det, og synes jeg også i dag, vi spiller en rigtig flot kamp. Selv indtil, da vi kommer foran med 10 i anden halvleg, så går vi lidt ned i tempo til sidst, men ja, okay, det lever jeg med. På en aften, hvor du har repræsenteret de danske håndboldherrer 300 gange. Det må på alle måder være meget særligt for dig, det her. Ja, det er et rigtig dejligt jubilæum at have, og så tænk på, at sin kamp nummer 300 for Danmark ender med et VM-guld. Tillykke med det. Tusind tak. Og grunden til, at der bliver talt om 300 kampe, det er jo fordi, han nåede 148 som aktiv spiller. Nu har han 152 som landstræner, og når man lægger dem sammen, jamen, så får man jo 300 på en søndag, hvor Danmark er blevet verdensmester for 4 gange i træk med Nikolaj Jacobsen ved roret. Og i billedet altså Mathias Gissel. Nikolaj Krikau, hvad var det, I fik frem i den der unge mand nede på Sydfyn? For jeg skal da love for, at han er blevet dygtig. Ja, det er en enestående kombination af vanvittige kompetencer og et ualmindeligt godt hoved. Han viste igen i dag, at han er verdens bedste med afstand i øjeblikket. Bedst når det gælder, det er han også. Hvordan undgår han, Claus, at blive sur? Fordi han får immer væk nogle klø. Det har været godt forberedt ved at vide, at hvis kroaterne skal lykkes, så er det netop fordi, de skal lykkes med at kyse ham. Derfor ser vi ham også være oppe som trold af en æske, lige så snart de behandler ham hårdhændet. Selv når de træder ned på ham med vilje, jamen så kigger han ikke på kroaterne, så løber han ud og får noget behandling, og så melder han sig klar igen. Det er topklasse. Og noget af det, der også er glædeligt, det er at prøve at se ud på kroaterne. Det er jo ikke på den måde et slagent hold. Det er også et hold, der har haft en fantastisk VM-turnering. Ja, det er det, og vi havde hørt om, at de skulle hjem og fejre os, uanset om de vandt eller de ikke gjorde. Fantastisk at se, og også de her billeder. Man hæfter sig ved så meget storhed. Gissel sammen med Dunjak, Pytlik. Den respekt, der er over for hinanden efter det, der blev en meget hård håndboldkamp, især i første halvleg. Det er fantastiske billeder. Og selvfølgelig skal Dumagaj Dunjak have lov til at lave det sidste mål i den her VM-finale. En flot afslutning på en landsholdskarriere, som altså tager ham helt tilbage til det EM-finale, han var med til at spille heroppe i Norge i 2008. De danske spillere, de står sådan samlet i klynge nede i den modsatte ende af banen. Ud mod de mange danske tilskuere, der har været så billet til dagens finale. Kroaterne går også rundt nu og klapper rundt og siger ligesom tak for det her. Men sikke en bedrift. Altså, det har været en VM-turnering, hvor ikke et eneste hold har kunnet rigtig udfordre Danmark. Nej, og det er jo flot. Altså man kan sige, at en ting er at gå ind til den her slutrunde som kæmpe favorit, som Danmark var. Noget andet er så at gå ind og bevise det. Kamp efter kamp efter kamp. Det er ganske enkelt imponerende og illustrerer jo bare meget godt, hvor det her danske landshold står pt. Klart på tronen, toppen. Der findes ikke bedre landshold i verden. Og det her landshold, de skal jo så hyldes nu. Nu får de lov til at tage sig den tid til at gå rundt og nyde det her. Vi kommer til at høre fra Rasmus Lauke lige om lidt.
Og så skal de ud i omklædningsrummet. Måske skal de lige skifte til en guld hat eller en guld trøje. Det er jo i hvert fald set før. Og så vil der være medaljeceremoni. Og når medaljeceremonien er forbi, jamen så vil de løbende komme forbi os, og vi vil få mulighed for at tale med dem. Og så sender vi jo sammen med dem hele aftenen. Vi bliver faktisk ved, så længe der er noget at rapportere om her fra arenaen heroppe i Oslo. Fordi man kan sige, der er både den danske fest, men der er jo også den kroatiske. Ja, de har tabt finalen. Det virker som om, det fandt de ret hurtigt ud af i anden halvleg, at den vinder vi nok ikke i dag, den her. Nej, det er klart. Det er en dobbeltudvisning. De får 5 minutter ind i anden halvleg. Den afgør håndboldkamp, så de havde lidt tid til at vende sig til, at det kun i gåsøjne blev til sølv. Jeg tror, at de fejrer, at de er tilbage på verdenstop. Men hvor er det specielt at se. Altså, jeg har aldrig oplevet et hold, der har tabt. Vi snakker om den her tredjeplads, som har en værdi, hvorimod toeren jo står grædefærdig. Det er altså ikke et kroatisk hold, der står grædefærdig her. De er lykkelige over, hvad noget hertil. Og så gik de forbi os her, Mathias Gidsel og Rasmus Lauke. Og det betyder altså også, at Lauke bevæger sig hen til vores mikrofoner. Så kan I få hans ord på det her. Ja, så værsgo, Heidi Møller. Rasmus Lauke, jeg citerer lige, hvad du sagde til mig ved VM-guldet i 19. Hold op, hvor er vi gode. Hvad siger du så om det i dag? Jeg siger, at det her håndboldhold, der har leveret den her turnering her, det er det bedste landshold, der nogensinde har set. Den her finale, der var meget fysik, og alligevel var I så overlegne også i dag. Hvordan oplevede du det hele? Men jeg synes, at vi holdt hovedet koldt igennem hele kampen. Vi vidste, at der ville komme nogle sindssyge ting fra dem. Masser af følelser. De brokker sig til 2 eller 3 udvisninger. Og vi holdt hovedet koldt. Så på den måde vandt vi kampen. Vi var dødsens trætte, men vi tog den alligevel i sikker facon. Og nu har du vundet VM 3 gange, og du har en stor hovedrolle igen. Altså, hvad gør det ved dig? Jeg er bare drønmotiveret af at spille på det her hold her. Det er så fedt. Hvordan kan man andet end at elske det? Stort tillykke, Lauke. Tak for det. Ordene altså fra Rasmus Lauke, som nu står sådan lidt og leder. Hvor er de henne? Holdkammeraterne hjemme. De er nede i den anden ende af hallen, Lauke. Du skal bare den vej ned. Ja, der er jo ikke nogen tvivl om det her. Det er på mange måder specielt og historisk. Nu er det et dansk landshold, der stille og roligt bevæger sig ud. Vinkende op til de mange tilskuere her. Ja, hvilken kulisse vi fik, ikke? Altså, det må man sige, det var jo en VM-finale værdig. Ja, bestemt. Altså, det hjælper jo altid, når de mange kroatiske fans, de også var der. Der er ham der! Altså, det giver jo noget, når der kommer 4 chartrede fly og masser af kroater heroppe, som altid skaber en vidunderlig stemning. Og så blandet med det danske, så er det rødt og hvidt over det hele. Og det, der sker nu, det er, at Mathias Gidsel, han løber jo ud nu mod omklædningsrummet. Det er nede i den anden ende af hallen. Og det betyder, at når han kommer som den sidste, så kan sejrsråbet gå i gang. Her går Domagoj Duniak ud bagved os. Iført det kroatiske flag. Så lige nu, der glæder jeg mig bare til at se nogle billeder derindefra. Og ham, de venter på, det er Mathias Gidsel. Han skal nok komme. All-star. Så start. Vi skal